Men det var her på trompet, Michael Møn Hede! Yeah! Og tillad mig lige at præsentere resten af Beverly Hills Hårde Hårds elever her. Ved hans venstre side, min elever her, på den store saxofon, Torben Rappen! Yeah! Og manden med hat, min elever her, Johan Bylling! Jeg er ikke på det tid, andre nu, jeg er i gang. Jo. Åh, for fanden da. Herude, det vil sige. På den hvide, flotte guitar, med dem og herrer. En gammel følgesvind. Eller hvad med følgesvind? Ja. Nej, du går så flot stadig, kan jeg ikke sige. På guitar, med dem og herrer, kor. Hey. Hans Allervist og Christensen. Hey. Og herude, manden, der bærer keyboards på sin brede skulder, med dem og herrer. Og så hører kor. Og så en lille importvare, mine damer og herrer. Ah, du har både Helsingør Nordhavn og et kort smut. Mine damer og herrer på bas, direkte fra Vesterbro, Lars Jensen! Yeah! Og nu Mr. Swing King, en absolut lokal vare, mine damer og herrer. Tidligere dirigent for Helsingør Pigegard. Er du nogen til stede? Yeah. Hvor er uniformerne? Det tager vi på et andet tidspunkt. Hvor er din Pigegard-uniform? Nå, okay. Jeg prøver at rytme. Det skulle jeg ikke have sagt. Satan tosset. Men dem og herrer, kom fra mig. Michael Simmel! Yeah.